Kaffe! Og det er vores interesse. Vi skal have geografi, og vi vil gerne vise, hvordan vi har geografi. Vi bruger piranha-bøgerne også i øjeblikket. Ja, yeah, ja. Yeah. Jeg læser først. Husk overskriften. Antarktis og Arktis. Okay, ja, det er forskel. Det hedder simpelthen Arktis. Okay. Jeg troede begge det hedder Antarktis. Go on. Antarktis og Arktis. Antarktis er den verdensdel, der også kaldes Sydpolen. Okay, jeg tror, jeg området omkring Nordpolen kaldes Arktis. Det er ikke en verdensdel, da der ikke er en fast klippe under isen. Det er simpelthen bare sådan en kæmpe stor isplade. Indsæt ordene. Vælg mellem koldt, midnat, nord, polarkreds, polarnetter, sommer, syd, vinter, årstider, solen. Du kan klare over, når jeg læser op sådan. Okay. Jeg kunne ikke høre et ord af, hvad du sagde andet end koldt, midnat, sol. Koldt, midnat, sol, nord, polarkreds, polarnetter, sommer, syd, vinter, årstider og solen. Og prøv at læse det der igen, for jeg havde også svært ved at stille og roligt og trække vejret. Ikke meditere lige nu. Antarktis er den verdensdel, der også kaldes Sydpolen. Det er ikke en verdensdel, da der ikke er fast klippe under isen. Ja. Sådan. Forstår I det? Antarktis ligger langt mod nord. Syd! Hvad? Er det Antarktis der? Ligger langt mod syd! Er vil det sige, at der er klippe nedenunder Antarktis? Ja. Altså under Sydpolen, der er klippe under, ja, men det er der ikke under Nordpolen. Åbenbart. Ja, det vidste jeg faktisk ikke. Nå, men det er i hvert fald syd, det her. Og så må den anden være. Altså, det er sådan, jeg læser, der er det, ikke? Jo. Det er det. Mens det arktiske område ligger langt mod nord. Begge steder er der året koldt rundt, men der er... Koldt året rundt? Det er rigtigt, der er koldt? Ja. Begge steder er der koldt året rundt, og der er sådan... Men der er... Polarnetter. Sommer, vinter. Midnat, sol. Er det ikke midnat? Nej, det kan da umuligt være midnat, sol. Årstid. Polarkreds. Der var rigtigt. Stopper, det gør ondt. Det gør ondt i ørene. Lad lige være med, det var forfærdeligt. Undskyld. Ja, det lå forfærdeligt. Årstider. I det arktiske område har de, når vi har vinter i Danmark, så mens de på samme tid er, vi er antarktis. En sommer. Og vinter. Efterår. Efterår. Sommer, efterår og vinter. Nej. I det arktiske område har de vel, ja, de må vel have prøv at sommer. Prøv igen på det arktiske område. Okay. Ja, det arktiske område er Sydpolen. Ja, nej, det er Nordpolen. Det arktiske område. Ja, området omkring Nordpolen kaldes Arktis. Ja, så det er Nordpolen. Okay. Det må være, så du er vinter. Ja. Vinter. Det er rigtigt. Ja. Det er vinter, når vi er vinter. Ja, okay. Og så er de vel sommer, når vi er sommer. Mens de på samme tid er, så er det modsat nede ved Antarktis. Ja, sommer. Ja, er I med? Ja, jeg er med. Nord for det nordlige og syd for den sydlige. Det lyder som et eller andet digt, sådan en gåde. Nu skal vi finde ud af, hvad det her betyder. Jeg har lige haft sådan en masse om det i min bog. Nord for det sydlige. Nord for det nordlige og syd for det sydlige. Kan man opleve. man kan opleve på midnatssol. Polarnetter. Kun polarnetter. Solen! Ja! Yeah! Det er ikke noget, vi har haft før. Noget, der hedder polarkreds. Nå, det er... Nå, det er det, vi ikke sagde. Nord for den syd for den sydlige polarkreds. Det lyder altså virkelig som et eller andet. Det må være, hvor at den deler sig i syd og nordlige Arktis, ikke? Midnatssol. Man kan opleve midnatssol. Nej, polarnetter. Ja, det er rigtigt midnatssol. Ja, yeah, endelig fik jeg ret. Jeg sagde midnatssol sådan 30 gange. Det, det betyder, at solen... Ikke er på himlen døgnet rundt om sommeren. Det betyder, at polarnetter er på himlen døgnet rundt om sommeren. Nej, solen. Det betyder, at solen er på himlen døgnet rundt om sommeren. Ej, men du må ikke sætte dig foran kameraet. Om vinteren vil man derimod have polarnetter. Men hvor det er mørkt døgnet rundt, okay, så er vinter trist. Jeg vil gerne bo i Danmark. Lad være.
la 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 la, for det er så dejligt. La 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 la, det er slet ikke jul, men vi synger lige la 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 la. Okay, så er det ens tur. Aktis! Vi er lige i gang med at lave en ode til seerne i det. Hvor er det slået? Aktis! Ikke det, det er sådan nogle meget skarpe stemmer begge to. Nej, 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 det er plutonio. Det betyder efterår. Plutonio. Nej, nej, nej. I ved, hvad han siger. Så, næste. Kan det da grønne Island, Norge, Rusland, Svalbard? Svalbard. Ja. Svalbard. Så er det Ilde, der læser nu, og så skal vi være stille. Læs det ordentligt, ikke skrige det, men sige. Jeg må løse, hvor dit tager sig stille. Og lad være med at kaste ting efter. Marvin, lad være med det der. Jeg lytter. Ja, nu lytter vi. Kanada, Grønland, Island, Norge, Rusland, Svalbard. Hvad skete der nu? Det hjælper dig hoppe. Ja, Svalbard er i nærheden af Norge. Jeg tror, Canada det er Jeg tror, D er Svalbard. Jeg tror, E er Norge. Jeg tror, ja, det tror A jeg det er Canada. Ja, det tror jeg også. Det tror jeg. Det er jeg sikker på. Nej. Er A ikke Canada? Nej, det er fordi, vi ser kortet på en ret anderledes. Jamen, det er Grønland, det er. A er USA. Jamen, det er ikke en af valgmulighederne. Det kan jeg. Åh, det er forkert. Så er der anderledes valgmuligheder over i facitlisten. What? Okay, så de mener Canada, så. Okay. Og hvad er vi her? Det er Grønland. Ja. Okay, så det er forkert herovre. Det er sgu ikke USA. Nu så jeg ikke rigtig stole på den. Hvad siger den? Ja, men du må ikke kigge over. Til B er... Jamen, Island er... Det er rigtig B, jeg siger den med Grønland. Ja, den burde vi også skulle. Island er C. Det er rigtigt. Ja. F er Rusland? Ja, det tror jeg også. Øjeblik, hvis vi bare... Nej, det gjorde det. Det er faktisk... Og så her F. Ja, det så opdagede jeg også. F9 er Rusland. Jeg tror så. Hvad er F9? Det giver ikke mening. Det må være Rusland. Og hvad havde vi så? E? Det var... Det er Norge. Det er Norge, ja. Og D, er det ikke Svalbard? Svalbard ligger lige her. Jo, og D er Svalbard. Det Svalbard er en del af Norge, ikke? Jo, det er mener jeg, det er. Ja, det er rigtigt. Ja. Jeg ved noget. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg ved ikke, om det går fint. Du ved alt, Martin. Det var det. Nå, jeg ved ikke, der er mest, vi skal Norge ind. Nej, jeg har også skrevet det. Jeg skrev først det. Tur, ja. Skriv! Okay, go. Kom så, go. Jeg mente, fortæl. Okay. Antarktis. Og det er ikke lige. Nej, det er ikke lige. Jamen det er fordi, det er stadig herovre. Okay. Fordi prøv at se. A, B, C, E, F, D. Ja, der er noget. A, B, C, D, E, F. Jamen herovre, der hedder det A, B, C, D, E, F. F9. Ja. Okay, så er din tilgang. Det var bare lige det, vi kunne få. Det var noget under det. A og F9, ja. Bogstaverne i de rigtige steder. Brug atlas eller internettet som hjælpemidler. Men det her det er jo bare Antarktis. Afrika, Atlanterhavet, Indiske Ocean, Stille Havet, Antarktis. Det derovre, det er Sydamerika. Sydamerika. Hey, det er Sydamerika, det der det er Australien. Det er Nordpolen. Hvis vi ikke bare sætte dem, vi kan finde ud af. Øjeblik. Hvis vi nu prøver at vende den op med hovedet, okay? Det kan også du er ikke en abe, vel? Du har abstrakt tankegang. Prøv at vende den med hovedet. Jeg har en idé. Jeg henter globusen, og så lægger vi os nede under den. Det var ikke det. Jeg mener tegning, okay? Prøv at forestille jer. Prøv at have, I har vel ikke... Jeg har ikke noget, jeg har noget. Prøv at forestille jer en jordklod ind i hovedet, ikke? Og så bad jeg... Åh, gud! Ind i hovedet! Åh! Oh. Det må også være hovedet! I er en skændsel mod menneskerasen! Jeg gør det nu! Jeg sagde, at det var arktisk! Hvor er det givet den der? Ej, nu faldt den her brænde! Åh, den var så god! Giv mig den! Åh, oh, nej! Åh, oh, nej! Jorden falder på hinanden! Det er virkelig geografi, det her. Åh, nej. Vi har kun haft 50 år. Så langt, så har du ikke levet.
Der er noget, jeg lige vil se. Mor, du har lige indlægget det. Det var mig, jeg skulle kigge nedenunder. Nej, det var det. Okay. Det er det i stykker. Er den? Ja, det vidste jeg godt. Ja, sådan går det, når man snyder. Er det F? Ja, det er F. Er det virkelig Antarktis? Nej, er det virkelig Sydpolen? Dammer F, det er Australien. Altså Antarktis, det må være... Det er den der store klatte, ikke? Er den stor? Det må da... Den store... Det er fordi, vi kigger... Forestil dig, I ligger nedenunder jorden her. I må et frit stykke, hvis du gør det! Ude i universet og kigger, så har vi... Gør det nu bare ind i hovedet. Prøv at forestille dig en globus ind i hovedet, så drej rundt. Hvad gør det igen, så vi skriger igen? Okay, prøv at se her. I kan se der, ikke? Den her, nemlig. Og så er det ligesom en linje, okay? Du går ud på, hvilke information har du så. Det er rimelig tydeligt, at det der. Men jeg kunne ikke se, hvad der stod på den. Jeg prøvede at kigge. Men Dagmar, nu prøver du bare at lytte, okay? Ja, det er Sydamerika. Det er det. Det er Sydamerika. Det kan du skrive på, Dagmar. Det er Sydamerika. Så kigger du, og så er der en anden klump herover, ikke? Og den er ligesom lavet meget lille herovre. Nemlig, det er fordi, den er også højere. Den er H'eren, Dagmar. Og den hører den har, hun har skrevet. Og der har du gjort. Og se, så gør du heroppe, ikke? Så er der så en anden en. Hvad er så imellem de to punkter, der vi har? Det er Atlanterhavet. Nemlig. Og har vi Atlanterhavet, der skal sættes på, så sætter Atlanterhavet på. Er det her? Ja, det, nej, det er nærmere derimellem. Ja, fordi det er vandet derimellem. Ja, for det store. Så kan vi så... Men det er lidt, jeg skal forkert. Det er så ulækkert. Okay, er I klar til, at vi går videre? Ja. Godt, så går vi ligesom lidt længere derhen af, ikke? Og så kan I se, så kommer det igen en lille klump der. Og det er den her. Ja, det er det nemlig. Er det den der? Ja, det er den der. Okay. Og den hedder Australien. Nemlig. Det er lige meget klog mor. Nå, hvad? Det er vi jo. Mor, lærer du noget? Hvad? Gør du? Okay, hvad er så imellem de to punkter her? Det er... Det indiske USA. Nemlig, og så sætter du så den imellem der. Og hvad hedder den? Det hedder det indiske ocean. Næste gang, vi skal sige noget samtidig. Som jeg kunne ikke finde ud af, om det var den der, eller den der. Det er den der. Hvad er det? Er det der så Zealand? Det er New Zealand. New Zealand. Jeg troede, det var større. New Zealand er ret lille, ja. Det ligger lige over. Og så mangler vi så bare det store hav. Jeg har skrevet det på. Jeg har skrevet det. We did it. Yeah. Yeah. Mor, du bare tisse. Det var det. Tak for denne gang. Det her, det er Pingo, og det er Dennis. Hvorfor Dennis? Fordi Dennis.
Nej, den hedder Viggo og Eva. Den hedder Dennis. Er det pingvinerne på siden? Viggo og Eva. Hvorfor skal de alle sammen være drenge? Nej, jeg har lavet Viggo og Eva. Nå, det var meget mere. Jeg startede med at se det. Jeg sagde Dennis og Paul, og det kunne de ikke. Nej, vi tror, vi diskuterer det igen senere.